Gad vide, hvad er en god konge? Stop! Stop med at kæmpe mod hinanden. Vi skal kæmpe sammen om at skabe tryghed for vores folk, hvor vi ikke skal sulte. Vi skal kæmpe sammen. Der vil komme en dag. Der vil komme en dag, hvor vi skal kæmpe mod hinanden. Men det er ikke den her dag. Det er ikke den her dag. Nej, der kæmper vi sammen. Jeg føler simpelthen bare, at ham der sidder og råbte, han bare har lært mig godt og ondt. Ja, det er som om, han sådan har givet os moral og ret. Ja, lige præcis. Ja. Skal vi gå ud og kæmpe? Ja! Sammen! Min søn, nu er jeg ved at blive gammel, og jeg stiller snart træskoene. Så jeg overlader mit kongedømme til dig. For jeg ved, du har samme morale og ret som mig. Endelig er magten min.